Der er marker, og der er køer, og der er kvæg, og det er slet ikke noget, jeg er vant til overhovedet. Altså. Måske har jeg engang imellem kørt forbi en mark på vej til fodbold, men ellers så har jeg sgu aldrig tænkt videre over, hvad man gør ved sådan en ko og ved sådan en mark for at høste osv. Men nu er jeg altså kommet et sted hen, hvor det faktisk er en del af hverdagen, og det er rigtig spændende at opleve. Altså, jeg synes, jeg møder en kultur, som også er væsentligt anderledes end der, hvor jeg kommer fra. Det handler meget om, at folk er åbne og hjælper hinanden, og det er lige fra ude på gårdene, hvor alle snakker sammen, og så til ind i omklædningsrummet, hvor jeg synes, at det virker næsten som om, at folk de sætter en ære i, at man skal have det godt, når man er ny herovre. Det har gjort det meget nemmere for mig at flytte hjemmefra, og Mads har inviteret mig ind i hans hjem og bo, så længe jeg egentlig havde lyst til. At vi er sådan en enhed, der vil gøre meget for hinanden, og vi vil også gøre rigtig meget for vores nye spillere og få dem integreret på bedst mulig vis. For jeg tror, det er mega, mega vigtigt i forhold til, at folk kan præstere under de forhold, som vi har. Fordi det er netop der, at vi skal adskille os. Det er, at når det gælder, så skal vi ikke kun være 100%, så skal være 110%, og det er lige så meget for sidemanden som for en selv. Men det tror jeg nu også, det er muligt, fordi at de fyre, der blev hentet til indtil videre, det er virkelig nogle gode drenge, som har begge ben fuldstændig plantet på jorden. Det er klart, at setup'et og så videre er ikke på samme niveau som de andre Superliga-klubber med en masse spillere, som har arbejdet ved siden af. Men jeg er ret sikker på, at det ikke kommer til at betyde det store, fordi her der er det lysten, der driver værket. Det er ikke sådan, at folk de bare har det som en sidehobby. Altså, det er virkelig folk, som elsker fodbold, og de spiller det ikke nødvendigvis, fordi at de får en hel masse økonomisk ud af det, men de spiller det, fordi de elsker det. Jeg har altid ville spille Superliga, og nu får jeg chancen for at bevise, at jeg kan score mål og gøre mig gældende. Og jeg tror også på, at Hobro nok skal kreere en del målchancer. Så det bliver ikke sådan noget med, at det er et wildcards-hold, som bare skal derop for oplevelsen. Altså, jeg kommer herover for at få nogle resultater, og det er jeg sikker på, at vi nok skal opnå. Og rent personligt, der håber jeg selvfølgelig på at spille alle kampe og score en masse mål. Jeg skal i hvert fald over 10, har jeg hele tiden sagt. Altså under 10, så vil jeg være ked af det, men over 10 er det godkendt. Og hvis jeg kan komme op over 12 og i nærheden af 14, så vil det være en rigtig super sæson. Følelsen af at rykke Superligaen med Hobro, den er for mig, jamen der er det sådan set det hele. Det er stolthed helt vildt, men også bare glæde og sådan en eller anden følelse, at man bare glæder sig til at komme i gang, få ud at bevise os, fordi vi er jo nærmest dømt ned, inden vi kom i gang. Alle eksperter der har jo sagt, at vi har ikke noget at gøre der, og jeg skal komme efter dig, men det bliver vi flere om at bestemme. Så på en eller anden måde, så er det også noget, der kommer til at ligge lidt i os. Sådan føler jeg det i hvert fald, at man bliver sådan lidt, så nu skal vi det eller andet med vise dem, at der er nogen, der tager fejl, fordi at når man har præsteret, som vi har, over 33 kampe i første division, så er det jo ikke tilfældigt, at vi vinder med 8-9 point. Så er det en fortjent oprykning, og det vil sige, at vi har været et af de to bedste hold, og derfor er vi fortjent, at vi spiller i Superligaen.